Hej og velkommen til Rundt om Biler, hvor vi i dag skal kigge nærmere på den her Land Rover Discovery Sport. Land Rover Discovery Sport, det var afløseren til den, der førhen hed Freelander. Freelanderen var en lidt mere grov bil, og det var måske lige en tand for grov til, at folk de gad at købe den for at bruge den mest på landevejen. Og derfor så valgte man altså hos Land Rover at lave Discovery Sporten, som er en noget mere luksuriøs oplevelse. Men derfor så er den altså stadigvæk sådan nogenlunde terrængående. Den her bil her, den er altså altid født med firehjulstræk og Land Rovers terrænprogram, hvor man kan skifte på, hvad for et underlag man er under. Så det er sådan en bil, der alligevel godt kan køre lidt af vejen, hvis man har brug for den slags. Men det, der er mest interessant ved Discovery Sporten, er faktisk, hvor lækker den er i min optik. Fordi det er en direkte konkurrent til Audi Q5, Mercedes GLC, BMW X3 og Volvo XC60. Men det bliver solgt 10 gange så mange af de andre kontra den her. Og grunden til det, tror jeg simpelthen er fordi, at det er en Land Rover. Så er folk bange for, at den går i stykker, og den er ikke lige så lækker som de andre. Det er lidt en båd i forhold til dem og sådan nogle ting og sager. Men i den her video her, der skal vi altså kigge nærmere på den her bil. Og jeg vil fortælle dig, hvorfor du skulle overveje Discovery Sporten noget mere seriøst, hvis du står og kigger på bil i den her klasse. Fordi den har nemlig rigtig, rigtig mange fine ting at byde på. I løbet af 2019, der fik Discovery Sporten et ansigtsløft. Den fik nogle lidt mere moderne forlygter, og man ændrede lige på lidt ting og sager. Kabinen er blevet mere moderne og gav den lige noget nyt liv. Og det har altså kun gavnet designet, som i min optik er rigtig, rigtig fedt. Den bil, jeg står med her, det er en såkaldt Air Dynamic. Og det er det, der svarer til en AMG Line, en S Line, en M Sport. Det er den højeste udstyrsvariant, og det er samtidig den sportige udstyrsvariant. Og så får man bare nogle lidt mere aggressive kofanger og sådan nogle ting. Samtidig er testbilen her udstyret med en pakke, der giver en masse sorte detaljer, som står sindssygt flot i kontrast til den her sølvgrå farve. Man har blandt andet et sort tag, sort sidespejl, sort heroppe på grillen, og også en sort grill her foran og med sort skrift. Og det spiller hamrende godt, specielt når bilen den også er udstyret med de her sorte 20-tommer alufælge, der er vildt flotte til bilen. Og også bagfra har Discovery'en bestemt også noget at byde på. Generelt så synes jeg egentlig, at det virker til at være en stor bil, uden at de har fået den lavet klodset. Og faktisk så virker den lidt større end nogle af konkurrenterne, når man både sidder inde i den, men også når man står her udenfor. Den virker sådan lige en klasse højere, end den måske i virkeligheden er. Man kan altså også få den med 7 sæder herinde, og det er altså heller ikke noget konkurrenterne de byder på. Og en ting jeg også godt kan lide ved de her Land Rover, det er altså, at der lige er et Land Rover logo herovre. Det er en lækker detalje, der viser, at Land Rover de er stolte af deres logo, og de er stolte af at have bygget den her bil. Og så befinder vi os i kabinen af Land Rover Discovery Sport. Og der vil man umiddelbart tænke, at det er ikke sikkert, at Land Rover kan lave lige så lækre kabiner som de tyske og den svenske konkurrent. Men det er jeg faktisk uenig i, for jeg synes faktisk, at Land Rover, Range Rover og Jaguar laver nogle ganske, ganske fine kabiner. Og den her er altså ikke nogen undtagelse. Faceliftet havde den godt af, der så den mildest talt lidt gammel ud. Men der tog man altså også opgaven seriøst, og man lavede meget om herinde i kabinen, når det gælder det digitale. Men også sådan rent designmæssigt fik man ændret nogle ting og sager. Kvaliteten herinde er generelt rigtig, rigtig fin. Jeg sidder som sagt her i en Air Dynamic, og det giver de her sæder her, som er i delleder med alcantara, og de her røde detaljer. Samme kombination ser vi her på instrumentbrættet, og vi ser samme kombination herovre på dørene. Det fungerer rigtig, rigtig fint. En ting, som virkelig falder i øjnene på mig herinde i kabinen, det er rattet. Rattet, det er ligesom det, du finder i en hver Range Rover, du går ud og køber i dag. Og det er helt fantastisk. Jeg har aldrig kørt i en bil, hvor jeg synes, mine hænder de falder mere på plads i et rat, end de gør her i Discovery'en. De har sådan en bestemt, form her, hvor man skal sætte sine hænder hen. Og bare, det ved jeg ikke, det er bare rart, og man føler sådan, at ens hænder de virkelig slapper af her. Land Rover, Range Rover, de har det her ret her, hvor at der er skærme på, altså der er knapper på, så at de kan ændre sig. Så hvis man for eksempel trykker på menu her, jamen så ændrer lige pludselig layoutet på rattet. Det er lidt vildt, synes man, men det viser jo også, at de har taget opgaven seriøst med de digitale løsninger. Den her bil her, den har en technology pakke, som giver en masse fine tekniske ting. Man har blandt andet den her digitale instrumentering, som er helt fin. Der er god grafik, og der er en fin kortvisning inde, så den gør det, den skal kunne. Og så har man et head-up display, som jo bare er
fedt. Altså, fedt med et head-up display. Hvis jeg skulle være så uopdragen og brokke mig over noget i forbindelse med head-up displayet, så er det, at man ikke kan se fartpiloten deroppe. Det kunne være fedt lige, og at den viser deroppe, hvad man lige har indstillet fartpiloten til og sådan nogle ting. Inde i infotainmentsystemet har man altså fået Land Rovers nyere infotainmentsystem, som fungerer fint. Der er flot grafik, det er godt layout, og det fungerer, som det skal. Og man har brugt samme løsning, som man har brugt på rattet hernede ved det her klimaanlægstykke, hvor at der kun er to fysiske knapper, og resten det er sådan nogle knapper, der er inde bag den her pianolagt skærm ting. Og det gør også, at hvis man for eksempel trykker på den her knap her, hvor man vælger, hvad for en køremode man skal i, jamen så pludselig ændrer tingene sig, og så kan man skrue på nogle ting herovre, man ikke kunne se før. Og så er der en anden besynderlig ting herinde i kabinen, som jeg har meget svært ved at vende mig til. Og det er, at når man skal rulle op og ned for vinduerne, jamen i alle andre biler, jeg har prøvet, der foregår det hernede. Men i Discovery Sport, der er det altså helt heroppe i dørkarmen, hvor man skal rulle op og ned. Og så sidder jeg her på bagsædet af Discovery Sporten, og jeg sidder her bag ved mig selv, og der er oceaner af plads op til sædet foran, og der er så også oceaner af plads til mit hoved. Så hvis man går meget op i det praktiske, jamen så skal man heller ikke negligere Discovery Sport i den her klasse, fordi den er rigtig, rigtig rummelig. Og så skal vi kigge på bagagerummet i Discoveryen. Elektrisk bagklap er desværre ikke standard. Og som I kan se, jamen så er det et ganske pænt størrelse bagagerum. Der er plads til nogle ting og sager hernede under også. Og så som sagt kommer den her bil altså med 7 sæder. Og når alle 7 sæder de er slået op på dem, så kan jeg ikke forestille mig, at der er særlig meget plads i det her bagagerum. Pressebilen er dog ikke udstyret med 7 sæder, så det kan jeg desværre ikke vise jer her. Så er vi ude at køre i Discovery Sporten. Og det er en oplevelse, som jeg var overrasket over første gang, jeg satte mig ind og kørte den her bil. Fordi den kører nemlig rigtig, rigtig lækkert. Jeg havde en idé om, at der måtte være et eller andet, der var galt med den her bil. Fordi at den er billigere end alle konkurrenterne. Men folk kører dem simpelthen ikke. Der måtte være noget med køreoplevelsen. Der måtte være et eller andet. Men ja, på køreoplevelsen kan jeg så heller ikke sige noget, hvor jeg siger, det her det er bare for ringen, og derfor så gider folk ikke købe den her bil. Fordi jeg synes faktisk, den kører rigtig, rigtig godt. Den er sat meget komfortabelt op, og det synes jeg egentlig er ganske fint set, fordi jeg er ikke altid enig i, at de her SUV'er, de skal sættes hårdt og sportsligt op, fordi at i det øjeblik, du løfter en bil på den måde, jamen så vil den bare aldrig blive rigtig sportslig. Den er rigtig behagelig at køre i, den kører bare lige så stille afsted, og der er bare høj komfort her fra førersædet af. Men den er sat blødt op, den er sat ret blødt op. Måske kunne hvis man lige skulle vælge, så havde jeg nok sat den 10% hårdere op. Ja, den sejler nogle gange lige rigeligt i svingene og sådan noget, hvis man er ude på nogle små landeveje. Men så længe man holder sig på større veje, jamen så er det faktisk bare en kanon oplevelse. Da jeg kørte ned og hentede den her bil og kørte hjem fra Aarhus i den, der var sådan lidt, jeg kunne sgu da sagtens lige køre den smut til grænsen og tilbage igen, fordi at man simpelthen bare sidder så dejligt her. Og bilen her er udstyret med adaptiv fartpilot, og det er der ingen tvivl om, det skal man have. Den her bil har 180 heste, og det er, på papiret lyder det ikke af meget. Altså 180 heste i sådan en stor og tung bil, og det er heller ikke meget, meget. Men jeg er overrasket over, hvor kvik det føles. Jeg havde forventet, at det ville være noget mere baglam med 180 heste. Det kan sagtens gå ind. Faktisk er det også den eneste motor, du kan købe lige nu. Hvis du går ind på Land Rovers hjemmeside og kigger i prislisten, så er det kun den her motor, der er tilgængelig. Tidligere kunne man også få en 240 hestes dieselmotor, som nok har været de optimale. Men jeg synes ærligt talt, at den her 180 hestes motor godt kunne fungere. Det er ikke sådan, at man savner power i overhalinger osv. Og så har den jo alle de her terrænprogrammer, hvor at man kan køre på græs, grus, sne, sand, alle de her ting. Det er også værd at tage med. Det er nok ikke mange procent, der vil bruge det, men det er stadig meget sjovt lige at kunne vise sine venner, der kører rundt i sådan en smart XC60, at min bil den har så lige et sandprogram og et grusprogram. Jeg har lige været ude og køre lidt på grusvej i den her bil, og det er jo svært at sige, at det er en egenskab, den klarer fantastisk, når jeg ikke har udsat den for noget offroad rigtigt. Jeg synes ikke, det giver mening at begynde at ligge og køre offroad i den her bil. Så er min anmeldelse af den her Land Rover Discovery Sport i den faceliftede version ved at være over. Jeg gik ind til den her uge med Discoveryen med en tanke om, at der måtte være noget galt med den her bil, siden at salgstallene i Danmark er så lave, som de nogle gange er. Efter at have kørt i den her bil en uge, efter at have udsat den for en masse forskellige ting, så har jeg altså stadig ikke fundet den her fejl her, der gør, at salgstallene de skulle være så lave, som de nu gange er.
Og jeg tror simpelthen, at hovedproblemet er, at det er en Land Rover, en engelsk bil. Folk tror, den render og går i stykker hele tiden. Det tror jeg faktisk ikke, den vil gøre. Land Rover har også arbejdet med det her i mange år, så jeg regner med, at de har forbedret sig på det her punkt. Og jeg synes, man har gjort det rigtige hos Land Rover ved at bygge en mega komfortorienteret bil. I stedet for at sætte den sådan lidt hårdt og sporty op, så er den her bil bare rigtig, rigtig komfortabel til de længere ture. Så jeg vælger altså at sige god for den her bil, og jeg vil altså selv overveje den her bil meget kraftigt, hvis jeg stod og kiggede på bil i den her klasse. Fordi den er lidt unik i forhold til alle de andre.